Hej, det er Long, og jeg vil gerne fortælle om min JavaScript i projekt 4, der skal udfylde pensum. Først er selve JavaScripten her i dokumentet script.js. Det gør min hjemmeside interaktiv. Alt fra slideshowsene til den her live chat, som jeg har tilføjet. Placeringen og udførelsen af JavaScripten har jeg lavet i den her linje her med document add event listener, DOM content loaded, hvilket sikrer scriptet, at når min HTML er fuldt indlæst, så kører JavaScripten efterfølgende. I forhold til fejlfinding, så har jeg kørt et lille debugging script, der fortæller, at JavaScripten er loaded successfully, hvilket jeg har oppe i konsollen her, hvor der står script loaded successfully. I forhold til variabler og typer, så har jeg en constant her, og en let her med konstanten, der bliver til hero slides, og en frivillig arbejde slide, som hedder volunteer slides, der kan ses hernede under. Let er en global variabel scope, der kan ændres overalt, imens senere hen, så benytter jeg i et loop, hvor den kun eksisterer inden for dens blok. Jeg har så lavet en array her, der hedder constant slide intervals, hvor der er intervaller for hvert slideshow, der kører. 5000 værdien her betyder 5000 millisekunder. Så det betyder, for hvert 5. sekund, så kører det næste slide. I forhold til objekter, har jeg slideshows, og det samler alt data om hvert slideshow. Det kan være i heroen, og det kan være i frivillige arbejdsmuligheder sektionen. I forhold til funktioner, så har jeg show next slide. Det er den her måde, den kører slideshowet på. Og så her har jeg en if else, hvor hvis slideshowet den så ikke kører ordentligt, så vil det vise en error, som så går tilbage. I forhold til operator, så benytter jeg af modulus operatoren, der har procenttegnet i den her linje af kode her. Det betyder altså slideshow current index plus 1 modulus slideshow slides length sikrer, at selve slideshowet det starter forfra ved slutningen. I forhold til DOM manipulation, så benytter jeg af en CSS transform ved koden hernede under translate x, som direkte manipulerer med selve document object modellen for at ændre det i selve HTML'en. I forhold til en loop mere, så har jeg log status for alle slides. Det her er så et for loop, og det sender status
for hvert slide i konsollen, som vi kan se her. Det har lige kørt et lille stykke tid, men her kan vi se, at den bliver ved med at opdatere hver gang den slider. Yes. Og så til sidst har jeg også lidt om events. Her er det live chat-knappen, hvor jeg har brugt en event listener med funktionen klik, hvor når man trykker på knappen og trykker igen på knappen, så åbner den og lukker den. Og desuden så kan man også skrive i chatten. Og klik send. Så har jeg med en FL's struktur, og har jeg så gjort sådan, så hvis der er mere end for eksempel 100 ord, så viser der en alert med, at at beskeden er for lang.